Hej, velkommen. Hej. Ja, så der. Det er højt til, at I skal se høj igen. Ja, hvor det faktisk vildt lækker. Se lige den der kongekrone herovre. Prøv her. Se den. Han kan også plop med vingerne. Prøv her. Plop, plop, plop. Er det ikke bare professionelt, vi kan få noget af det? Se lige hende der. Er hun ikke bare lækker? Ja, hvad? Ja, vi kan bare det der med at score folk. Ja. Jeg flyver, skal se her, så det skal sige, okay. Ja. Så det er der, hvor man kan købe vores ting, ikke? Når man skal, det der, hvor man skal sy. Ja, for vi har nemlig for symaskine kørekort, ikke? Men det er jo faktisk meget dyrt, det der. Okay. Hvordan er det, man samler en række sammen med en sten? Man klapper den sammen. Okay. Nej, du er den ene, og jeg er den anden. Se det der, det er et brønd. Det er det, hun ser ud for spørg, ikke? Ja. Man, ham der kan løbe hurtigt, hva'? Ja. Ja. Det virker, mand. Nej, det er fandme varmt, det er ui. Nej, jeg skal lige lave den her. Okay. Skønt, der er lidt, det er faktisk godt varmt derinde. Ja. Det er alt det, vi kan lave, ikke? Det er lidt, man kan ikke putte den ind i hinanden. Hvorfor ikke? Lad nu være med at tage den på! For helvede, når jeg siger det til dig. Hvorfor fanden virker det? Hvad fanden skal det være så svært, når jeg siger det til dig, hva'? Så er det den der flotte smiley. Ja. Og så er der... Det er vores venner, de er alle sammen offline. Jeg tror ikke, de gider snakke med Ja, os. det prøver jeg at se også ind på den røde vandlæst, ikke også? Det er dem, hvor vi hader. Ja. Vi hader dem. De er fandme så dumme. Ja, mand. Ja, det er derfor, vi har sådan dem ind. Ja. Hvordan gør man det? Vi får jo træning. Og det er farvel. Hej.